Okay, René, vi skal til det, tror jeg. 18.5. 20 kilo barbell. 2.25 on the side. And a 10 kilo plate here. Bar. Er der en, der vil starte? Der er 5 sekunder til at sætte på det. Jeg tæller dig, har jeg været. Okay, hvad er det? Først og først? Ja, 3, 6. Du må gerne larme lidt, når du siger. Og så noget musik, det vil være rigtig. Ja, og nu. Er det Tina Lee? Klar? Ja. 3, 2, 1. Værsgo. Skruet fra. Husk skruet fra, min Frost, og kom så. Frem i frosteren. Det skal være en lige linje. Thank you.
Yeah.